Foran mig har jeg en sæk fra Ystad Pellets, indeholdende 8 mm træpiller. Ystads Pellets er en af de rigtig gode træpiller på markedet. Det er en såkaldt standard 1 pille. Det vil sige, at der er en række normer, som skal overholdes for, at man må bruge betegnelsen standard 1, eller den internationale betegnelse, som er premium. En af kravene er blandt andet, at det skal have en fast høj brændværdi. Der er også nogle krav til smuld og til renheden af produktet. Hvis vi vender sækken om, kan vi se på mærkningen her, at det først og fremmest selvfølgelig er 8 mm træpiller, at det er en 16 kilos sæk, hvilket gør, at den er nem at håndtere. Der er et energiindhold på 4,8 og et askeindhold på under 0,7 og en fugtighedsgrad på 7-9%, altså en rigtig høj kvalitet af en træpille standard 1. Når man åbner en pose med Ystad træpiller standard 1, kan man med det samme fornemme, at der er tale om en træpille i utrolig høj kvalitet, standard 1. Det kan man blandt andet ved at konstatere, at selve farvesætningen på træpillen er utrolig ens fra pille til pille, og det vil sige, det er første kendetegn på, at det er en træpille i høj kvalitet, at de er produceret ensartet hver gang. Dernæst så noget, der er vigtigt, når man har med træpiller at gøre, det er, at når man åbner en sæk, så skal der helst ikke være smuld og støv i, og det lever Ystad træpiller op til som en af de førende på markedet. Det skyldes blandt andet, at det er en af Europas nyeste fabrikker, og derfor bruger man selvfølgelig også de nyeste teknikker til at filtrere træpillerne for smuld og for støv generelt. En anden ting, som er rigtig dejlig ved Ystad træpiller, det er, at når man tager en håndfuld op, altså dufter de rent faktisk af træ. Og det vil man også kunne fornemme i det øjeblik, man brænder dem af, at den røg, der kommer ud, dufter rigtig rent. Så i det hele taget, så er Ystad træpiller en af de førende på markedet på nuværende tidspunkt.